and screw that young promo and sick day promo. What the fuck is it? Han er sådan fucking halvcirkel væk fra mig, og så får han bare headshot, fordi fucking Valve har den værste fucking coding, jeg nogensinde har set. Hvorfor stopper det mit fucking hop? Sådan. Ses lige. Hvor er den anden scene? FK'ing. Åh, ja, det kan jeg se din app, mand. Jeg kan vente. Ghost. Min våben. Kunne ikke se ham. Der er godt for, han. Nice. Let's go! Den der Pakuaku, der han skulle fandme. Lucky shit, you guys are fucking shit. Nice. Come on. Sådan! Vi er jo kun fem. Fucking sæt dig ned! Godt spil. Hold nu, se bare en runde mere. Vi skal bare have den fucking... pure. En udenfor. Ja, han rusher mig. Okay. Han lige under. Okay, så er han mig. Nice. Hvor er det sådan? Ses. Huha. Ja, han skal. Ja. Du har en fall, hvis du kommer til at pull up. Det fucking flick. Oh my god, det er en human reaction stuff. Oh my fucking god. Hold lige at kjule mig. Hvad er noget? Ej, jeg har været så fint. Push, push, push. Vand. Og kom, push. Sådan. Eat shit! Fuh med hacking, jeg rækker. Jeg rækker også op.